Halløj alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi inde på Prison Life, og I har nok allerede gættet, hvad der skal ske ud fra titlen på den her video her. Og det er simpelthen, at A-fængslet det åbner på fredag, det vil sige i morgen kl. 19.00. Og jeg livestreamer det inde på min Twitch, så der vil være link til den lige nede i beskrivelsen. Så kom ind i morgen, sådan om fredagen kl. 19.00, eller lidt før eller sådan noget. Og så åbner vi det sammen, tænker jeg. Og A-fængslet, det er det, som jeg står i lige nu. Og jeg tænker, at vi skal prøve at have en lille rundvisning herindefra, fordi der er ikke rigtig nogen af jer, der har set den nogensinde før. Så det er faktisk det, som den her video her, den kommer til at handle om. Men allerførst, så skal vi selvfølgelig lige have dagens subscriber. Og dagens subscriber i dag, det er simpelthen Marius Lund. Tillykke med at blive dagens subscriber. Og hvis man har lyst til at blive dagens subscriber, så skal man egentlig bare trykke subscribe, og så kan man have chancen for at blive dagens subscriber. Så det er mega nemt. Gå ned og tryk på den røde knap, og ja, så kan du have chancen for at blive det. Men i hvert fald, så står jeg lige nu i spawn, og jeg ved ikke, der stod en eller anden fyr herovre. Der var han. Hallo? Du? Hallo? Hej. Hej. Vil du ikke have en lille rundvisning her i A-fængslet? Er det her A? Ja, det er A-fængslet. Nej, det her er en skov. Nej, det er ikke en skov. Det her, det er A-fængslet. Nej. Jo, okay. Vil du ikke lige have en lille rundvisning her? Ja, kom her. Prøv at se. Spawn der her, ikke? Se her. Og det er ligesom i B, som du kan se. Ha, det rimede. Åh, jeg kan ikke slå dig. Nej, jeg vil ikke slå dig heller. Men ja, i hvert fald Kit. Jeg mener, Feely. Nej. Hvem er Kit? Det ved jeg ikke. Ja, det i hvert fald. Husk at stoppe. Nej, stop. Ja, Kit. Feely. Ja, i hvert fald så er der nogle skilte her. Og der er dit hoved. Jeg mener, Kits hoved. Jeg ved ikke, om du kender ham. Ja, man skal også subscribe til mig herover. I hvert fald så har vi også vores kids her, og vi har de forskellige ting. Det er i hvert fald spawn. Det ligner lidt de andre med opsætning og så videre. Der er et vagtrum herinde. Der kan du ikke løbe ind, kan du? Nej, det tror jeg. Nå, det gider du slet ikke. Okay, der er i hvert fald vagtrum med de forskellige ting, som der også er fra de andre blokke. Men jeg tænker lidt, jeg ved ikke helt. Skal jeg lige prøve at give dig adgang til fly? Feely. Sådan der. Fordi så tænker jeg, at vi skal prøve at tage et kig her, fordi det er ret anderledes, end hvad man nu vil se i B. Ja, du har fundet dit naturlige sted at bo. Men i hvert fald, så har vi casino herover, og det tænker jeg, det skal vi lige tage et kig på. Er du med på den, Feely? Jeg mener, Kit, ja, du skal herned, så. Ikke også? Kan jeg komme ind? Kan du ikke komme ind? Okay, så fejlen det var lige hurtigt, at Feely selvfølgelig skulle være i A. Så Feely, kom du herind. Jeg mener, Kit, jeg mener, Feely. Ja, kom her. Hej. Sådan der. Hej. Men i hvert fald, jeg tænker, at vi skal prøve at købe lige lidt på let. En af hver. Har du nogen penge? Nej, okay. Du kan få lidt her. Værsgo. Så prøver vi lige hurtigt at åbne en af hver. Fordi at der kan man nemlig få nogle gode ting her. Der kan man få rigtig mange gode penge. Så det er rigtig lækkert. Oj. Nol. Nej. Åh, jeg var tæt på at få jackpot. Nå, okay. Og hvad fik du, Feely? Fik du noget godt? Minus 40.000, wow. Okay, ja, jeg fik også minus 40.000 der. Så det er jo fint nok. Yes. Og så er der minus også nogle premium crates her. Hvad siger du? Minus 12.500. Nå, det er jo lækkert nok. Men der er også nogle premium crates af det. Og nej, det tror jeg ikke, du kan. Men der er rabat lige nu, så jeg kan købe dem godt. Ja, der er rabat, det er rigtigt nok. Kan du så ikke give mig nogen? Nej, det tror jeg ikke. Men i hvert fald, apropos den der rabat der, så gælder den sådan i ubestemt tid, så man ved ikke helt, hvornår den slutter. Så det er sådan, det er meget sjovt, så man, ja. Det er sådan en sjov rabat, som vi lige tænkte på at lave. Men det er ikke den, som vi skal snakke om nu. Der er også nogle vagtårn her. Herinde, der har vi nogle veteranceller. Der kan du lige prøve at løbe ind, kan du ikke det? Jo. Yes, okay. Og ja, så har man bare nogle veteranceller. Så der er sådan nogle kæmpe store veteranceller. Måske skal vi lige hurtigt kigge på de normale celler først. Så hvis vi lige hurtigt løber tilbage. Er du med? Okay, der er også noget jail hernede. Så det ser simpelthen sådan der ud. Der kan vi jo lige prøve at jail dig, hva'? Nej, det kan jeg ikke, for jeg er ikke vagt. Nej, jeg skal nok lade være. Au, lad være, mand. Lad være. Okay, hernede, der er sådan noget hemmeligt noget. Hvad laver du, mand? Stop med at slå. Ja, det skader meget. Lad være. Du skal stoppe med det der. I hvert fald dernede, der er nogle hemmelige ting. Så der skal vi ikke gå ned. Feely. Du skal ikke. Okay, jeg ved ikke, hvor du blev af, Feely. Hov.
Nej, der skal vi slet ikke vise noget der. Det skal vi slet ikke. Godt så. I hvert fald, så er der også et lille rør her. Og der er også nogle hemmelige ting dernede. Det tænker jeg ikke, vi skal vise. Og det rør... Okay, nu ved jeg ikke. Det rør, det kan vi lige komme tilbage til. Herover, der har vi de normale celler. Der er flere celler herinde. Og der er også flere celler i den anden portal. Så det er sådan... Det er meget nice. Ikke også? Hvor løber du hen? Du løber herover. Der er også en lille fiskesø, så man kan købe nogle... der kan man sælge sine fisk. Nej, lad være. Rolig, du skal ikke slå. Og her, der kan man købe... en fiskestang, og man kan købe et ur, hvis man har rigtig mange penge, og hvis man har råd til sådan et Rolex-ur her. Så der kan man købe sådan et ur. Ja, så. Hvad? Nå, du har købt en fiskestang. Okay. Yes. Jamen, så kan du få nogle fisk, og så kan du sælge dem. Der kan man nemlig også tjene penge på det, sådan på den måde. Der er celler dernede af, eller hernede af alle de her gange her. Der er normale celler, så det er jo meget lækkert. Og det er sådan... Du skal ikke fange mig. Stop. Okay, så det er sådan, det her A-fængsel, det har vi arbejdet på, at det skal være meget åbent på en eller anden måde. Så det er ligesom det, som det er, kan man godt sige. Herover, jeg har nok, okay, lad os prøve at tage det her. Nu skal vi lige give dig en rundvisning her, nemlig. Fordi den her, det her rør her. Nej, du skal ikke fange fisk. Stop. Det her rør her, det er sådan, det er knækket afløbsrør, og det kommer hele vejen over for fabrikken, som er herover. Og nu hvor vi lige er på vej over til fabrikken, så kan vi også lige tage et kig på de her shops her, for det er nemlig de normale shops. Der kan man sælge sine ting, man kan købe tools, man kan købe mad og blocks og sådan lidt. Og så er der også nogle hemmelige ting over i veteranshoppen, som man kun kan se, hvis man er veteran. Og nu viser jeg det bare, fordi at I ser min video også ned, så I kan se, hvad man kan sælge ekstra herover. Og det er simpelthen jord, og man kan lave det om til normal stone, og man kan lave det om til stone bricks, og så kan man sælge stenet for mere. Så det er sådan en smart måde lige at gøre det på. I hvert fald, Kit. Jeg mener, Fili. Ja. Ja, Fili. Ja. Så er der en fabrik herinde. Okay, Fili, du skal stoppe med det der, tror jeg. Ved du, hvad der er derinde? Udover PvP, som du lige har gået over for. Der er ikke PvP, men... Jo, der er PvP herinde. Au. Jeps. Så, au, lad mig være. Stop. Okay, du skal stoppe nu. Prøv nu at se her. Der er alt muligt spændende herinde, nemlig. Det er sådan en kæmpe for... Stop så, Fili! Så det... Nu dør du, ikke vel? Dør du? Fili? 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 Okay. Så Fili døde lige. Men i hvert fald, det her, det er en fabrik. Og der er noget parkour her, som I kan se. Og så kan man komme op på sådan et hemmeligt sted, som der er heroppe. Og det vil jeg ikke fortælle jer mere om. Det må I simpelthen selv finde ud af, hvad er. Fordi der skal jo også være nogle hemmelige ting. I hvert fald, Fili, du kom tilbage. Vil du have dine ting? Jo, du gjorde. Ja, så er den der. Okay, stop med det der. Øj, nu gik den i stykker. Det var ærgerligt, hva'? Okay, så det er simpelthen shoppen, og det er fabrikken. Og der er nogle hemmelige ting derinde, så dem kan I tjekke ud, hvis I ranker op til A. Herover. Der kan du lige komme med. Ja. Der har vi minerne. Ja, der kan man sådan en rigtig mine. Og det her, det er den normale mine. Og der er simpelthen det, der hedder Mossy Stone Brick. Nu kan jeg lige hurtigt løbe over og købe en pickaxe. Sådan så jeg lige kan vise det. Hvad? Et grimt ansigt lige her. Hvad mener du? Hvor? Okay, nu kommer jeg over. Nu skal jeg lige se, hvad det er, du mener. Okay. Ej, det er jo min VIP-sæt. Grimt ansigt, hvad snakker du om, mand? Lad være med at kaste kul ind til den. I hvert fald, det her, der kan man få mossy cobblestone, tror jeg det hedder. Eller mossstone hedder det. Og det kan man sælge over i shoppen også. Det er sådan en ting, som der er addet i de her miner, der er heroppe. Der vil også være emeraller her, som I kan se. Der vil være guld, der er iron. Og så er der en virkelig, virkelig lille chance for at finde en diamant her i. Altså, chancen den er virkelig, virkelig lille. Så det er sådan, man skal... Det er sådan en ud af 10.000 eller sådan noget, hvor der er en diamant måske. Og herover der er vist en ud af 5.000, tror jeg. Eller også en ud af 2.000. Jeg kan ikke helt huske det. Men der er større chance for at finde diamanter herover, og det er selvfølgelig veteranminen. Fili, hvor er du henne? Der er du. Du flyver bare lidt rundt. Kan du komme herind? Det burde du godt kunne, tror jeg. Nej, det kan du ikke. Okay. Nå, men så kan du ikke komme herind. Det er fint nok. I hvert fald, så er det her veteranminen, og der vil være flere diamanter, og der er flere ores og så videre, så kan man sælge for lidt mere. Og der vil også være jord herinde. Der er der ikke en normale. Men der er nogle VIP-celler. Der er min herover, og der er Juggedis, som har været med i nogle af mine videoer.
Og I kender ham måske, jeg ved det ikke. Men han kommer i hvert fald op til at lave nogle videoer herinde fra. Så har vi, hvad synes du? Ah, det tror jeg ikke lige. Det tror jeg desværre ikke, Felix. Desværre. Det tror jeg ikke. Så har vi Norix, som I nok kender. Og vi har simpelthen også Boost og Funda. Eller Funda, hvad laver du? Du skal ikke smadre ting, Fili. Fili. Okay. Ja, det er godt, vi først åbner på fredag, hva'? Nu skal du stoppe, Fili. Okay. I hvert fald, så er der nogle luftballoner heroppe. Der kan man ikke komme op. Og ja, det er meget godt, at vi lige har sådan en app til at løbe rundt her og teste nogle forskellige ting. Hvad laver du? Du kan ikke slå mig ned. Hvor er du? Der er du. Okay. I hvert fald, så er det simpelthen minerne, og det er VIP-cellerne. Og så ved jeg faktisk ikke, om der er mere i A. Der er selvfølgelig nogle forskellige hemmelige ting hernede, og så videre. Men dem har jeg faktisk ikke rigtig lyst til at vise. Fordi det er jo hemmeligt. Åh, lad være, det skader vildt meget det der. Stop med det der. Okay, jeg tænker lige hurtigt, jeg kan sælge det her. Kan jeg ikke lige det? Jeg har mit guld, men nu løber jeg herover. Der sælger jeg det for mere. Okay, lad mig lige se her. Sælg en. Sådan der, og jeg kan sælge det der. Og mit iron der. Og mit cobblestone der. Ja. Og mit mossy stone her. Og cool. Sådan der. Hvor blev du af, Fili? Der var du. Okay. Så det er jo rigtig godt, at vi lige har sådan en lille app til at løbe rundt og teste for os. Jeg mener MC Kit. Jeg mener Fili. Ja, Fili, kom nu her. Det var da Fili. Ja, du er Fili. Yes, I har måske undret jer lidt over mit texturepack, og jeg ved ikke helt, det er sådan, det er en mærkelig texturepack, som jeg downloadede. Jeg synes, den er okay, men jeg ved ikke, hvad I synes om den. Det er sådan en PvP texturepack, tror jeg. Så jeg ved det ikke helt. Jeg er ikke så god til sådan, wow, til sådan nogle PvP texturepacks og så videre. Men der vil i hvert fald være, nej, vi skal ikke slås, bare fordi, at jeg har PvP texturepack på. I hvert fald, så... I hvert fald, så vil der være link til den nede i beskrivelsen, hvis I selv vil have den. Men... Ja, jeg ved det ikke helt. Nu har vi vist casino, og du skal... Wow, stop med det der. Stop! Fili, jeg dør, hvis du slår mig en gang til. Nu hopper jeg herind. Jeg gider ikke det der. Jeg gider ikke være en del af det. Jeg gider ikke. Stop så. Jeg gider ikke. Så ja. Men jeg ved ikke helt. Fili, du løb ned i et lille rum. Gjorde du ikke? Fili? Kan du huske, hvor det var henne? Fordi det tror jeg måske godt, vi kan vise. Bare lige for at vise en lille smule. Hvor er du henne? Der var du. Okay. Ja, det var simpelthen hernede. Der er sådan et lille hemmeligt rum her. Så det er jo mega smart. Skal vi prøve lige at kravle derind? Sådan der. Kan du finde vejen nu? Fili, du skal ikke sætte blocks her. Det kan du heller ikke. Au, lad være med at slå. Du skal ikke slå mig. Stop. Det er ikke sjovt. Okay. Ja. Yes. Hvor løber du nu hen? Så jeg er sådan selv faret lidt vild nu, tror jeg. Men altså, det er da godt, du kan vejne af det, ikke? Jo, øj, der er en trappe her, okay. Øj! Ja! Det er Willy! Det er Willy! Ja! Og det er... Willy, det er Black Market! Ja, i hvert fald, det er det ene Black Market. Der er også et andet Black Market, hvor man kan sælge sine ting. Det vil jeg så ikke vise, men hvis ham her, han hedder Willy, hvad tror du så, den anden hedder? Hvad? Willy. Nej, ham her, han hedder Willy. Hvad tror du så, den anden hedder? Ja, det ved du ikke. Nej, det gør han ikke. Men i hvert fald, så kan man gætte på, hvad han hedder, nede i kommentarfeltet. Gæt på, hvad ham den anden hedder. Det her, det er Willy, og den anden hedder... Ja, det må I gætte på. I hvert fald, så prøv at hoppe tilbage til der. Så går jeg lige hurtigt til warp A spawn, fordi jeg er nemlig i B. Så jeg gider ikke helt til B. Nu går vi bare lige til A. Men ja, det tror jeg egentlig er det. Jeg ved ikke, om jeg lige hurtigt skal vise vagtcellerne. Det kan jeg godt lige hurtigt gøre, fordi at det er der måske nogen, der gerne vil se. De ser simpelthen sådan her ud. Og dem kan du ikke se, Fili. Men det er fint, nej. Så det ser i hvert fald sådan her ud. Det er sådan noget meget åbent også med himmel og så videre. Så det er rigtig lækkert. Det er dejligt at være i A, hva'? Ikke også, Fili? Hvor er du hen? Jo. Ja. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det i starten, men det koster 5 millioner at ranke op fra B til A. Wow, stop med at slå.
Så det er sådan, det er bare prisen for det, og man kan ranke op sådan, der kan I komme ind på livestream og se, hvornår jeg åbner for, at man kan ranke op. Så det bliver i hvert fald spændende. Men jeg håber i hvert fald, at I vil komme ind på streamen. Der vil være link nede i beskrivelsen, som sagt. Og så ved jeg ikke, om ham her Fili eller MC Kid på, jeg mener, ja, om der vil være andre end mig til den åbning. Men Må jeg sige noget inden, du slutter? Ja, det må du gerne, hvis det er udover, at man skal subscribe til dig, så må du gerne. Der er sådan en flink gut lige her i sporet. Så tror jeg, man ja. Beskidte, og så tror jeg, man subscribe. Jeg ser hans videoer hver dag, og de er fantastiske. Ja, I skal hellere trykke på det her skilt her. Ja, jeg tror, at den her video her, den er ved at være slut. Ja, hvad? Ja, jeg vil gerne sige tak, fordi at I har set med. Jeg håber, at I vil komme ind til åbningen. Jeg glæder mig i hvert fald til at åbne det. Og nu har I set, hvordan det ligesom ser ud. Så nu har I lige fået en rundvisning. Og der er stadig nogle hemmelige ting, så dem kan I selv komme ud og udforske. Men i hvert fald, tusind tak, fordi at du har set med. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min video, der kommer op i morgen. Hej hej!